Hej Marianne, her kommer så det sidste nye hus, som vi tegnede til workshoppen. Jeg vidste ikke helt, hvordan du ville have dit tag, så lige nu er det ligesom før. Og så har jeg tegnet det grønt, men det bestemmer du helt selv. Lige nu har jeg lavet dit hus her 2,90 meter, det vil sige 2,60 indendørs. Og så har du en maksimal højde her på 3,50 meter, og vi må jo maksimalt være 3,60 meter, så der er lidt luft at køre på, og de 2,60 meter indendørs behøver jo heller ikke, jo det skal det faktisk, fordi du også lige skal trække 30 cm isolering fra, så der er faktisk kun 2,30 meter. Så du skal lige gentænke dit tag, om du vil have den her i midten høj, eller om du vil have ensidig hældning, og hvor meget hældning du egentlig lige vil have på, og hvor meget indendørs højde du gerne vil have. Især fordi vi jo tidligere også har talt om, at du ville have lidt opbevaringsplads her over indgangen og badeværelset. Så jeg har lavet den der hems, vi havde før over det. Og der vil jo ikke være særlig meget hems, hvis du har det lave tag, som jeg lige har tegnet. Så det ville måske være en god idé, hvis du så havde ensidig taghældning, og det måske var højere her mod syd. Og du så kun havde noget opbevaring her, så behøvede man heller ikke lave den her, det her hul. Så hvis jeg tager det her af, så har vi jo vores badeværelse her, hvor du stadigvæk har mulighed for at lave en bruser på et eller andet tidspunkt. Målene her er 1,50 meter og 1,37 meter indendørs, så kommer væggen til, så det er 1,50 her fra ydervæggen, og så herhen og herfra og dertil. Så har du en indgangsdør, den skal være mindst 91 bred, og så har du de her 2 skabe, som så i alt kan blive 1,50 meter. Du kan selvfølgelig også vælge at gøre det hele lidt mindre. Det vil sige, hvis du ikke havde 2 75'er skabe her, men kun 2 60'er skabe, kan du overveje, om du så laver værelset her mindre, og så rykker vinduet lidt her ud i siden. Og så skal man bare overveje, hvor den der stige så skulle være, men den kunne man jo putte herover, hvis man kun havde noget over badeværelset. Men det er sådan, ja, det kan du lige tænke over. Du kan også gøre det lidt smallere og lidt længere her og rykke døren over. Det du så har her er, at vi jo trak køkkenet, sådan at køkkenet alt i alt var her. Det var 2 meter. Ja, det bliver sgu svært at se her. Måske skal jeg prøve herfra. Sådan, 3 meter alt i alt. Ikke? Så det er 5 60'er skabe. Og så er der et 60'er skab mere her på tværs. Og så har vi din reol her. Der har vi plads til 1,35 meter. Og det er selvfølgelig også afhængig af, om du laver om på badeværelset, hvor den her dør er, og hvor meget plads der så vil være til reolen. Mellem de her 2 vægge er der 3,68 meter til reol og sofa og kommode. Og så det der lille bord ved siden af, og dit soveværelse er alt i alt 3 meter gange 1,50 meter inde i selve værelset. Og så har vi selve stuen her, hvor vi så har det resterende, ikke? Det vil sige, at vi her har 2,14 meter, fordi der går 14 til den her indervæg. Og så har vi en
vinduesflade her på alt i alt 2,55 meter. Og den er jo fleksibel og afhængig af, hvad vi finder. Okay? Så du må lige sige besked, hvis du skal have flere mål. Og så vil jeg som sagt, hvis jeg var dig, lige overveje, om du eventuelt kan spare lidt på længden af dit hus, hvis du gør det her område lidt smallere. Ja, men det er som sagt helt op til dig. Godt, det var det.